Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Så ja, først og fremmest, der er lige en masse ting, jeg skal snakke om. Og jeg ved godt, hver gang jeg siger, at det går lynhurtigt, så tager det sådan fucking 5 timer. Men den her gang, så lover jeg det. Det tager lynhurtigt, okay? Det er bare lige nogle meget få ting. Først og fremmest, i den her video her, igen nok allerede høre det. Det larmer lidt meget herovre fra siden af. Det er den her blæser her, der står. Og jeg bliver nødt til at tage det med, fordi det eneste tidspunkt, jeg kan optage på i hele weekenden, det er nu. Så jeg bliver nødt til det, og det er, jeg sidder og koger han. Det er fuldstændig sindssygt. Døren er åben, vinduet er åbent, og jeg sidder alligevel, og det er fucking, altså, 20 grader minimum han, eller sådan noget. Det er så sindssygt. Så jeg bliver nødt til at sidde med den her på, for at hjælpe en lille smule på det. Så det larmer en lille smule baggrund, men jeg håber ikke, det gør forfærdeligt meget. Hvis det gør, så selvfølgelig kan jeg, så må jeg finde en løsning til næste gang. Men det bliver kun i den her video, og det, altså, som sagt, så slemt burde det heller ikke være. Den anden ting, det er, mangel på uploads. Hvorfor har der ikke været uploads siden i mandags, hvor jeg lavede Pro Clubs? Egentlig er det bare fordi, FIFA er så fucking dødt lige nu. Sorry to say. Men det er det. Jeg kan simpelthen ikke finde på noget, som jeg skal lave. Udover selvfølgelig Adventure Dysten, som episode 2 er i gang med at blive redigeret. Sådan kan I forvente komme ud meget, meget, meget snart. Men ellers uover det, så ved jeg ikke, jeg har ingen idé, hvad jeg skal lave. Så jeg sidder lige nu og tænker på andre serier. Måske en real life video. For eksempel en fodboldvideo, hvor sjovt at lave. Pro Clubs videoen var sjovt at lave. Fordi det er sådan lidt anderledes. Det er stadig sjovt at spille ligegyldigt. Hvor dødt FIFA er et eller andet sted. Så det er det, jeg prøver at finde ud af lige nu, hvad jeg helt præcis gør. Så jeg har nogle idéer til en masse serier og så videre, som jeg har tænkt på at lave før, men som aldrig er blevet til noget. Dem kan jeg prøve at lave igen nu. Så det er egentlig bare det, der er planen med det. Så jeg har kun en eneste serie planlagt lige nu sådan rigtigt, og det er Adventure Dysten. Og så resten, det er jo sådan noget, der kommer lige fra tid til anden. Så jeg vil bare lige nævne det for jer hurtigt, så nu er I klar over det, hvorfor det er sådan, det fungerer. Udover det, hvad var det ellers? Jo, jeg kommer også til at begynde at streame lidt mere. Jeg kommer til at lave lidt, hvad kan man sige, andre videoer. De andre videoer kommer til at lave, kommer til at være noget andet gaming. CSGO. Af hvad end man kunne finde på at lave. Hvad end der kunne være sjovt at spille. Kommer på min gaming-kanal, som der er nogle af jer, der sikkert subscriber til, men som mange andre sikkert ikke subscriber til. Den er altså nede i beskrivelsen. Gå ned og subscribe til den i hvert fald. Der kommer noget ud på den et eller andet tidspunkt. Og Twitch er der selvfølgelig også link til ned i beskrivelsen. Og Twitter er link til ned i beskrivelsen. Der er faktisk mange af jer, der sikkert ikke ved, at jeg har lavet en Twitter, og jeg er faktisk begyndt at blive rigtig aktiv på den. Så hvis I har lyst til at følge mig uden for den her YouTube-verden her, så gå ned i beskrivelsen endnu en gang. Der ligger Twitch, Twitter, gaming-kanal. Det hele ligger dernede. Bum. Andet jeg vil snakke om. Nej. Er det det? Jeg ligger noget mere. Well fuck it, hvis der ikke er mere, så lad os bare hoppe direkte ind i det video, rent faktisk kommentere. Den skal handle om. Lad os hoppe ind i Squad Building Challenge med det samme i stedet for. Der er altså to, jeg vil kigge på. Måske tre, hvis vi får nogle gode, vi kan bruge til den her. Og så har man også på den anden side, hele vejen herover. Hold kæft, man er så lang tid. Der har vi altså Frank Lampard. Og I ved alle sammen godt, mig som Chelsea-fan. Frank Lampard er nok min yndlingsspiller of all time. Jeg ved godt, man kunne for eksempel sige nogen som Drogba, eller nok Drogba ville nok være den, der lå tættest på, men Lampard på den, hvad kan man sige, influence han havde på mig, da jeg voksede op, den måde jeg så op til ham på og så videre, har man kæmpe inspiration for mig. Nok min yndlingsspiller of all time, og derfor tænker jeg altså også, vi skal selvfølgelig ind og lave ham. Så vi har altså lige kravene med det samme. Jeg tænker, det er ham, vi laver til sidst, fordi han er lidt dyrere. Vi skal bruge minimum en spiller fra enten ugens hold eller Foot Champions belønning, tre spillere fra årets hold, og en turneringshold spiller. Det vil sige, det kan godt blive lidt dyrt. 85 rating også rimelig højt, men kun 70 i Holland, så det er faktisk ikke så dumt igen. Så lad os gå tilbage til starten, og der har vi altså, som sagt, også nøglekampene. Så den første her, en Bayern-spiller, en Milan-spiller. Og jeg tror ikke, jeg har nogen spiller fra nogen af ligaerne, eller fra nogen af klubberne, for den sags skyld. Milan har vi Vangioni. Jeg tror ikke, han har høj nok rating, men det kan måske være noget. Og fra Bayern München har vi ikke nogen. Så Vangioni smider vi selvfølgelig ind med det samme. Og så skal der være minimum 4 sjældne spillere, har vi allerede en i Vangioni. Og så har vi altså også, altså med udsendernes navn, det tror jeg, det er. Og 6 spillere fra samme liga, så der kunne man jo gå med et eller andet. For eksempel 6 spillere heroppe bare skal være fra Bundesligaen. Så lad os se, hvad vi har at sætte ind fra Bundesligaen på midtbanen. Først og fremmest, det er rigtig godt det her faktisk. Vi har Gauer der også, og så fyrer vi en Hermann ud på højre midt, må det være. Og en Schürrle ud på venstre midt. Angriber, der har vi ikke nogen, så det skal enten være en midtbanespiller eller en angriber fra Bayern München. Og hernede fra skal det selvfølgelig bare være ren, ren Serie
af, så lad os se, om vi kan få afsluttet den med det samme. Manolas vil jeg helst undgå at sætte ind, så der skal vi måske lige ud og finde en. Der har vi også kun Abate der. Her der har vi heller ikke nogen. Så det vil altså sige, 5 spillere i alt skal vi ud og have fat i, så det gør vi med det samme. Og således skulle vi gerne være done. Vi har den første CM, og det er altså en fra Bayern, vi fandt. Det er altså deres nye transfer, Rudi, vi sætter ind. Og op på angriberpladsen har vi altså Ibisevic, som er 80 rated virkelig højt, og vi fik ham også virkelig billigt, så det hjælper faktisk rigtig, rigtig godt på det hele. Og så ned på de sidste pladser nede ved Calcio A har vi på målmanden Miranda. Jeg havde en godt nok som lån. Det er lidt en skam, man ikke kan bruge lånspillere, synes jeg egentlig, men sådan er det. Jeg har åbenbart købt 2 spillere. Ah, for fuck's sake. Okay. Right, og så har vi Fascio. For den sidste plads, jeg giver det høj nok rating. Det giver høj nok rating. Kan man få den med Todosidis? Det kan man faktisk også godt. For fuck's sake. Nå, anyways, vi sender den ind. Vi er done med 1 ud af 4. Og den næste, det er altså Barcelona versus Juventus. Lad os hoppe ind i den lynhurtigt. Barca, 1 spiller. Juventus, 1 spiller. Faktisk præcis det samme som før. Jeg tror faktisk bare, de alle sammen er præcis det samme. Skal vi lige se, om de er? Jo, det er faktisk præcis det samme alle sammen. Selvfølgelig bare med forskellige klubber. Så nice. Lad os hoppe videre til... Igen, jeg tror ikke, jeg har nogen som helst fra nogle af de her klubber her. Lad os gå ned til Juventus. Lad os se. Har jeg ikke nogen? Har jeg nogen fra Barca? Det har jeg heller ikke. Fuck, så det kan godt blive lidt en udfordring. Og igen, så skal vi til at bruge CA-spillere igen. Der kunne man så måske bruge... Altså, der skal jeg så ned og lave CA igen hernede? Er det virkelig det, vi er ude i? Har jeg en venstre bakke CA? Det er næsten bare ikke worth it. Så kommer den på, hvad jeg har fra Liga BBVA faktisk. Har jeg nogen her? Jeg har en der. Jeg har ikke nogen spiller i klubben overhovedet, efter jeg har solgt ud i det hele. Jeg har slet ikke noget som helst. Vi har Gamso og Vasquez. Så... Altså... Der er noget der, og de to bliver selvfølgelig bare smidt her med det samme. Så en lille bit smule der, men det ser virkelig ikke godt ud. Og så tror jeg altså nok engang, at vi er klar til at få nogle spillere ind på holdet. Så vi går altså med CA-forsvaret igen. Vi har Miranda igen på mål. Rigtig, rigtig billig og høj rated, så hjælper meget godt på det. Så kan vi selvfølgelig også prøve ham her. Det er Silvestri, som vi ikke brugte før, men det var faktisk, ja, det var planlagt forud af det hele. Så siger vi bare Rogani Gonzalez på de to CV'er og på venstre bak har vi... Gulam, så det er CA-delen af holdet, kan man sige, done lige der. Så har vi resten af pladserne, og det skal selvfølgelig være fra den spanske liga. På midtbanepladsen har vi først og fremmest Fuego, og på venstre vingpladsen har vi Suárez. Lad os gå ind på angriber. Der har vi en Sanabria. Jeg kan ikke finde ud af selv nogen som helst af de her navn her, men fuck it. Og på højre ving har vi altså Sousa Eta, så lad os se, det giver lige præcis nok vurdering, så det vil altså sige, at 2 ud af 4 er nu klart. Så lad os hoppe videre til Paris Spurs eller Real United. Lad os bare tage PSG versus Tottenham. Lad os starte med at se igen. Tror jeg seriøst ikke, jeg har nogen spillere fra nogen som helst af de her klubber. Men lad os bare prøve at kigge. Ja, selvfølgelig de der tre, jeg kan sætte ind fra Spurs. Det tror jeg ikke lige, jeg gør. Hvad med PSG? Please, jeg har bare et eller andet, der kan bruges. Det må jeg da næsten have. Please? Der er faktisk en lille Rabiot. Den er rigtig god faktisk, fordi så sætter vi selvfølgelig bare ham herop. Så har vi igen de 6 spillere her fra ligaen, og så har vi 5 spillere hernede fra Premier League. Så lad os starte med at se målmanden. Har vi Portland i, det er næsten lige før jeg bare sætter ham ind faktisk. Det finder jeg lige ud af. Højbak har vi Debuchy, rigtig rigtig godt. CB har vi Prytel og Bonna, passer rigtig fint. Den venstreback har vi ikke nogen. Okay, så vi skal i hvert fald ud og have en venstreback minimum. Lad os se på resten af pladserne op ved PSG, som vi har her, eller ikke op ved PSG, op ved den franske liga selvfølgelig. Har vi nogen på midtbanepladserne overhovedet? Vi har Tullerland, så der vi en, han er også højrated, så det hjælper faktisk rigtig godt på det hele. Hvad med nogle angriber? Der har vi også 2 oven i købet, sorry jeg lige hikker. Har vi 2 oven i købet, det vil sige, vi har også det antal sjældne spillere, vi har brug for, eller det havde vi allerede i forvejen faktisk. Og... jeg ved, om jeg har en højre ving eller en venstre ving. Det har jeg ikke. Så det vi skal have, det er en højre midt og en højre midt. Eller højre midt og en venstre midt fra ligaen. Og så skal vi have en Spurs-spiller og en sidste Premier League-spiller på holdet. Og endnu en gang er vi tilbage. Så jeg beslutter mig bare for at gå med Butland på mål. Fordi jeg kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Jeg kommer ikke til at lave de der footies der. Jeg ved ikke. Det siger mig simpelthen ikke noget. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle spille mine coins. For det gør vi nogle sjove kort, men...
Jeg klarer mig, så der springer jeg bare over i stedet for. Men ja, så Ben Davis smækker vi ind, og det vil sige, at vi mangler to spillere på holdet. Den første, højre midt, det er ikke der. Det er her, hvor vi har Hamuma, og på venstre midt, der har vi Durmar, som meget gerne skulle give nok, giver ikke nok rating. Fuck. Okay. Jeg har måske en fix faktisk. Jeg har en hurtig fix. Det kommer an på, hvor meget kemi det giver. Ellers skulle det faktisk ikke være noget problem. Lad os se, hvis vi går igennem alle de her spillere her. Jeg lægger Loflen i stedet for Prytel. Og så går det op. Insen, og det vil så sige, at vi mangler en enkelt nu. Og det er altså Real Madrid versus Manchester United. Så lad os starte med at kigge, som vi altid gør. Premier League. Ned til Manchester United. Har vi nogen der? Ja, vi har Zlatan i lunden. Det hjælper os ikke så forfærdeligt meget. Liga Santander har vi heller ikke for Real Madrid. Fuck sake. Så det vil sige, at vi skal ud og investere i begge spillere. Altså spillere fra begge klubber. Men jeg tror, det må vi komme til at lave det på. Det er bare, igen, midtbanen her. Og så op til angrebet. De seks spillere der. Og så har vi fem spillere hernede i forsvaret fra den anden liga. Så lad os starte med... hvis vi nu egentlig fyrer en Premier League herop. Det kommer an på, hvor mange spillere jeg har derfra. Leroy Sané, Harry Kane. Det ser ikke rigtig godt ud, men jeg tror godt, vi kan få det til at fungere, fordi jeg tror ikke, jeg har nok til at lave det hernede igen. Der har vi kun Prytel tilbage. I højre bak har vi heller ikke nogen, og heller ikke nogen målmand. Så jeg tror, det bliver lidt nemmere, hvis vi laver den herop i stedet for med Premier League. Så lad os se, hvad vi har af spillere fra Premier League i klubben først og fremmest. Vi har Arnautovic, og så har vi Sané. Så Sané ryger selvfølgelig bare ud, ligesom Jack Watlands. Kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Og så har vi Arnautovic ude på venstre midten. Og fra Liga tror jeg ikke, jeg havde noget som helst ned til forsvaret. Så vidt jeg ved, det tror jeg, jeg tjekkede før faktisk. Så der skal vi ud og købe et helt hold dernede. Det her Savic hjælper sådan en lille bit smule. Men stadig, vi skal ud og købe nogle spillere. Og til sidst, så har vi altså, hvad der skulle være det hele for. Og færdiggør den her squad building challenge. Så vi går altså først og fremmest til Liga Santander. Vi har Rigo på målmanden. Højre bakken har vi Juan Fran. Centerback. Der kommer jeg til at købe Carriccio før. Kom jeg i tanke om, at jeg skulle bruge en Real Madrid-spiller. Ups. Så der bliver den så at købe Fernandes bagefter. Nacho Fernandes selvfølgelig. Som I kender ham bedst som. Og på venstre bakken, der har vi Gaia. Så allerede en masse højre, der spiller dernede. Og rating er allerede, altså det er jo næsten allerede deroppe. Og på de sidste tre pladser går vi over til noget Premier League i stedet for. På offensiv midt har vi Lanzini, og på de to defensive midtbanespillere har vi først og fremmest en Manchester United-spiller i Carrick. Vi kan se, ratingen er der allerede, når vi lige får sat den sidste ind, som er James McCarthy. Og vi får ikke nok holderen, fandt jeg lige ud af. Fuck. Så er det godt. Så var det faktisk godt, jeg gik ind og købt Greggio. Hvis vi lige, ja, den var endnu en gang fuldstændig calculated, for vi sætter ham ind, og han får linket med Rico. Som jeg sagde, calculated, eller noget. I hvert fald, vi får lige præcis den holder, vi skal bruge. Rigtig lækkert. Og det vil altså også sige, at vi har klaret den her uges nøglekampe. Og får ikke mindst pakken med 84 plus rated inform. Så lad os hoppe ind i pakkerne med det samme. Og nu er til at åbne den, har jeg lige valgt at slukke for blæseren. Bare lige for, man kan sige, gør det lidt mere hype, der drikker bare sådan en idiot, der kører i baggrunden. Så ja, lad os tage hul på den første pakke. Det der lille skib, der var, jeg troede sgu lige, at det var en walker, vi kunne få det. Det ligner Kagawa, vi får i stedet for måske. Det er det også, vi får Vardy, Areola, Lanzini. Faktisk en okay højderet, der spiller her. Ikke så dårligt. Chelsea's hjemmebanedragt, men ellers ikke noget specielt. Quiz eller resten. Næste pack. Sjældent guldpakke. Igen heller ikke nogen walkout. Stadig potentiale for et eller andet godt. Og her får vi Butland. Det er Jack Butland, vi får der. Så har vi også smidt væk. Godt nok var det hans footies-kort, men vi har fået ham tilbage, kan man sige, for en masse spillere her. Giuliano, Ospina, Pedrea, Karstorp, Simonovski, Haps og det hele. To trop-fitnessen der også. Så det er faktisk virkelig god pakke, det her, i forhold til, at vi ikke får noget, der kan man sige, sådan virkelig, virkelig godt. To af de her 25 kubpacks tilbage, og i den anden sidste får vi Koulibaly upgraded kort, som ikke er specielt dårligt. Jeg tror faktisk også, det går for alligevel sådan 4K eller sådan noget. Så det er faktisk decent nok. Susu får vi. Johnson ikke sådan noget at prale så meget over. Lidt trupfitness og kontrakter. Og Kvicksilver resten to pakker tilbage nu. Og den ene er altså den her 25K pack. Sorry, som vi har liggende her. Lad os da holde på den. Heller ikke nogen mor godt her. Virkelig, virkelig, virkelig skuffende packs. Vi har fået det her, det ligner også. Vi er det fra
fra Wolfsburg, og det er det selvfølgelig også. Så det var virkelig nogle skraldpakker. Lad os se det mindste håb, vi får lidt igen. Glem det, jeg sagde. Vi får lige en footdraft token. What? Det har jeg nærmest aldrig packet før, men I'll fucking take it. Okay, så det er faktisk rigtig lækkert. Det vil jeg sige, det hjælper faktisk en lille smule på det. Det gjorde det i hvert fald lidt bedre. Men vi er altså kommet til den sidste pack her. Det er altså en ugens holdspiller med. Der er minimum 84 plus i rating. Lad os da holde på den. Lad os se, hvad det bliver. Hvor er you kidding me? En af de spillere, vi kan bruge i det mindste. Og det er... Kodasma. Så det er faktisk en okay spiller. Måske ikke en spiller, jeg kommer til at kunne bruge. Men han er god. Man kan ikke sælge dem. Okay. Selvom man altid før har kunne sende de informer, man fik. Tak for at skrive det i informationen. Man kan sige nok ikke gået for så meget alligevel, og jeg kan bruge ham til andre squadbilitærer, men det er sådan lidt træls alligevel, det kunne i det mindste skrive det, men okay. Jamen fair nok, vi får ham i det mindste, sætter ham ind til klubben. Men i hvert fald så har vi altså den her, vi er kommet til, Frank Lampard, mine damer og herrer. Man skal bruge, som sagt, minimum én spiller fra ugens hold eller FUT Champions. Tre spillere fra årets hold, altså Team of the Season. Virkelig sindssygt, det kan faktisk godt blive rigtig dyrt. Og så skal man altså bruge én spiller fra turneringshold, hvilket nok vil sige, det er det der Champions League kort der. Ellers 85 i vurdering, så det skal nok blive rigtig spændende i hvert fald. Lad os starte med at se, hvad vi har af lovede spillere, fordi der burde ligge nogle rigtig højt rated kort. Vi har altså først og fremmest Giuliano, rigtig god. Vi har Schneider, kan man sætte ind, kan man sagtens bruge også, hvis det endelig er. Vi har Kodasma, og udover det, så har vi ikke nogen, vi kan bruge desværre. Men Kodasma kunne jeg rigtig godt forestille mig, at vi brugte faktisk. Han er den her ugens holdspiller. Og ellers, ja, så er det vel egentlig bare at få bygget holdet ud fra det her. Men se, den Kodasma er faktisk rimelig lækker alligevel, fordi jeg lige kom i tanke om, at der er jo en vis anden spiller fra Besiktas, der også har et special card. Og det er altså Abubakar, som vi har en liggende lige her, som vi sætter ind på holdet. Linker perfekt op, de to giver allerede rigtig god kemi. Man skal som sagt kun have 70, hvilket er virkelig lidt. Og så er vi allerede to af de, hvad kan man sige, lidt større krav, altså ligesom tægt af, og det er to virkelig højt rated spillere også. Så det er faktisk en virkelig fornuftig start, right? Så som I kan se, så er der blevet brugt en lille smule flere penge, flere coins. Og det er altså fordi, jeg skulle ud og investere i de her tre Team of the Season spillere, og de er ikke billige længere. Du kan altså ikke bare lige finde en random Team of the Season spiller til 20k eller sådan noget. Det går ikke længere. Fordi mange af dem er, altså der er jo så mange, der køber nogen nu, så det er klart, der var endda en af dem, jeg faktisk havde tænkt mig at bruge, som var extinct, og så var sådan lidt, okay, så må jeg lige op og give sådan 5k ekstra for at kunne klare dem, men okay, det går nok. I hvert fald, vi går ind på Lampard igen her, og vi har så de tre Team of the Season spillere klar. Den første, det er altså, eller de er faktisk alle tre fra den portugisiske liga, Liga Nos, som vi også kender den som. Det er Marcano, det er Felipe, og det er altså Nelson Lindelof. Så ja, det er klaret, og det var ikke billigt. Lad os bare se, Lindelof 72k, Felipe 60k, Marcano 65k. Vanvittigt sindssygt dyrt, men okay, det er slutningen af FIFA, og sådan er det egentlig bare. I hvert fald de tre bagerste har vi dernede på målmand. Jeg ved ikke, om vi har nogen for Liga Nos, så skal vi nok bare have Julius Cæsar. Går jeg stærkt ud fra, spiller han stadig? Hvorfor er jeg egentlig i tvivl, om han stadig spiller i Benfica? Det burde han i hvert fald gøre, ja, det gør han også, som I kan se her. Sammensætter vi ind der, og så tænker jeg, at det vi gør, det er, at Felipe får, eller ikke Felipe, Marcano får et link op til noget spansk op på de sidste pladser, og så skulle det meget gerne gå op. Well, glem det, jeg sagde om Marcano til det spanske link. Jeg fandt ud af, at jeg faktisk havde fire midtbanespillere fra Bundesligaen, som linkede meget fornuftigt op over det hele. Så den kommer jeg til at gå med i stedet for. Så det eneste, vi faktisk bare skal have nu, det er Coman og Julio Cesar. Altså har vi faktisk også forholdsvis billigt, vil jeg faktisk sige. Og således er vi altså done. Jeg har valgt, bare fordi det var så svært at finde Julio Cesars normale kortfjern, selvfølgelig har fået en downgrade, så går vi i stedet for bare med Rey Patricio, som vi finder her. Sætter ind i stedet for, får stadig den kemi og den rating, som holdet skal have. Så det vil jeg faktisk sige. Lad os lige lidt skat kigge på det. Vi har altså 4.000 for Patricio. Så har vi 72k for Lindelof. Er det ikke sådan? Det burde det sådan, man udsætter det faktisk, når der er omlag.
Felipe for 60k, Makano for 65k, så har vi Virinha, havde vi Vasikovski, havde vi Kagawa, havde vi Johnson, havde vi Karisma, pækkede vi lige før, så det er faktisk super godt, fordi han har slinket op til Abubakar, som vi kun gav 13,5k for, og så 2,8k fra Koeman. Så det er ikke meget mere end 200k, vi giver for Lampard, hvilket ikke er, faktisk ikke er så slemt igen. Og man kan jo sige, at når jeg kun har fire spillere, jeg har pakket, så er det her faktisk en forholdsvis billig løsning til jer derude, der måske selv står og vil prøve at lave den. Selvfølgelig skal I have fat i Quaresma også, men ellers ud over det, så er det jo faktisk ikke, fordi det er så forfærdeligt dyrt igen. Så ja, den indsender vi altså. Frank Lampard, mine damer og herrer, velkommen i klubben, min ven. What a beast, og tjek det kort derude, altså 80 i pace, det har man ikke rigtig brug for på midtbanen, 88 dribling, 96 shooting, 78 forsvar, decent, 93 overlæng, 90 fysik, fuldstændig vanvittigt kort, og det glæder jeg mig i hvert fald til at prøve. Frank Lampard, min personlige childhood hero, velkommen til klubben. Men ja, det var altså det for den her video her. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I nyder at se videoen. Hvis I har, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Jeg er intet mindre end sådan 80 subscribers, tror jeg, for 13.000, hvilket er virkelig, virkelig stort. Så siger jeg, at jeg er subscriber, som altid. Jeg siger det ofte, men jeg siger også, at jeg siger det ofte, men alligevel. Tusind tak til jer alle sammen i hvert fald. Det betyder utrolig meget. Endnu en gang, tusind tak, fordi at I er alle sammen. Og vi ses.